Luksusbadeværelse. Morgenbord. Rigtig godt. Det som pigerne synes er det bedste af det bedste. Nemlig PH-hul. Der har vi købt. Åh oh, nej, selvfølgelig er de ikke det. Hold nu kæft! Er der noget med til mig? Det er sådan helt gylden, der er ikke, når man kigger herinde, og så derud. Sætter mig til lige op.